Hun bandt et forklæde omkring taljen. Hun bandt et forklæde omkring taljen. Hun bandt hans snørebånd sammen som en vittighed. Hun bandt hans snørebånd sammen som en vittighed. Jeg forsøgte at opmuntre ham ved at fortælle en vittighed. Jeg forsøgte at opmuntre ham ved at fortælle en vittighed. Alle mine forsøg på at opmuntre hende viste sig at være forgæves. Alle mine forsøg på at opmuntre hende viste sig at være forgæves. At forsøge at behage andre mennesker er stort set en forgæves aktivitet. At forsøge at behage andre mennesker er stort set en forgæves aktivitet. Jeg forsøgte at finde en måde at behage mine gæster på. Jeg forsøgte at finde en måde at behage mine gæster på. Der er så mange måder, hvorpå du kan anvende den her. Der er så mange måder, hvorpå du kan anvende den her. Fibrene af stænglerne anvendes til reb og tekstiler. Fibrene af stænglerne anvendes til reb og tekstiler. Lav en slids i stænglen omkring en halv tomme lang. Lav en slids i stænglen omkring en halv tomme lang. Kjolen har korte ærmer og en høj slids i siden. Kjolen har korte ærmer og en høj slids i siden.